landkrabber. Så skal skuden lastes, for nu skal vi på togt. Kastanker! Jeg skal ud på skattejagt, finde Kaptajn Klos begravet skat. Om jeg så skal lede hele dagen og den halve nat. Jeg har sagt farvel til alle mine skører, og sagt at jeg skal ud og finde skatteører. Skrømmer den er lastet med krudt og kugler og lidt mokken rom. Det skulle ikke undre mig om rommen, den snart er tom. Nu skal vi sejle ud på ferskvand, til og sundet. Jeg hælder mig ikke før skatten den er fundet. Vi startede i Bramming, og nu er skuden lige rundt i Skagen. Håber vi kan få lidt med, hvis det kunne være sagen. Kompasset det er blevet stillet, og kursen stik nord. Håber snart vi får skatten med ombord. Nu kan det ikke vare længe før vi når frem. Hvad nu det, matroserne de laver larm. Nu skal vi sejle ud på ferskvand, til og sundet. Jeg hælder mig ikke før skatten den er fundet. Vi startede i Bramming og tog kursen mod Australien. Vi skal ud på skattejagt og finde skatteøer. Ja, vi skal. Så er vi nået til vores destination. Håber skatten indeholder 1 million. Men desværre kan den godt være svær at finde, for den er begravet på Dødningeklippen. Så tager jeg skattekortet frem og kigger mig omkring. Fordømt, det ser ud som om vi er gået i ringen. Nu bliver jeg nødt til at kigge på kompasset. Stedet minder mig nemlig om Bramming campingpladsen. Nu bliver vi nødt til at drage mod syd. Se nu derinde i Amexby. Det kan være han ved hvor skatten er. Måske han siger den ligger lige her. Hey du, Acapulco, vi som gennemkæler. Ved du, hvor skatten den ligger? Vi startede i Bramming og tog kursen mod Australien. Vi skal ud på skattejagt og finde skatteøer. Det viste sig, at Jan Neon var en værre kal. Han var nemlig vild kødet og kannibal. Vi blev fanget og bundet på vores hænder. Han havde desværre lidt for mange venner. Da bålet det var blevet tændt, og det var blevet mange, så begyndte let matroserne at blive bange. Men så var det, at jeg kom til at sige at hvad nu det tror jeg er en gud. De satte os fri og sagde, hvor skatten den er.